Hej YouTube. Hej. Ja. Sådan der. Fyrværkeristop. Den her video kommer til at omhandle noget om Minecraft for sig, som kommer til at... Der kommer ikke til at være en video på den mere. På grund af, at vi starter en ny kanal, som der hedder Firecraft Danmark. Det er en kanal, som der vil handle om, vores nye server, som der snart vil komme ud. Hvor der vil komme videoer om den og sådan noget. Og ham, som har været tidligere med på Minecraft for sig, Jonas Corvinius, hun kender måske ham nok, han er en mange server. Jeg tror, han kommer til at overtage kanalen, så vi laver video på den, så det. Men ja, vi går over til Firecraft Danmark, for det er... Og Jonas kommer også til at være med i nogle videoer med noget spioninformation, hvor vi kommer til at forklare noget om spionen. Ja, men jo, vi går til en ny kanal om vores server, så lad os bare komme i gang med om serveren. Vi hopper ned her i spawn. Der står lige nogle regler, jeg vil lige slå foran, for jeg gider ikke lige læse dem op. Det har vi gjort i en informationsvideo på selvkanalen. Så I kan lige få lov til at give lige 2 sekunder til at læse dem. Ja, det er fint. Og så er der Max, Owners, det er mig og Sebastian. Ja, så er der Amens, det er mig, og Ret, det er Victor. Og spionen, det er Jonas Corvinius. Spionen, det er sådan set det samme. Han har nærmest det samme rang som admin. Men han er bare, han kan ikke sådan gøre sig game mode og sådan noget. Han kommer til at være game mode, hvis vi skal livestream og sådan noget. Ja, det er sådan en, han holder øje med chatten, hvis der er nogen, der bliver griefet og sådan noget, når vi ikke er på. Og så vil han kontakte os. Ja, han kan altid kontakte os. Han kan i hvert fald altid kontakte mig. Fordi jeg bor lidt... Ja. Fint. Ikke med der, så kommer der altså nogle nyheder her. Ja, det er sådan lidt... Det kommer lige ind på... Ja. Sådan der. Ja. Så, men ja, det her det er så spawn. Og lad os bare gå direkte til markedspladsen herovre. Sebastian, vil du forklare lidt om markedspladsen? Hvad noget? Jeg ved egentlig ikke sådan, hvad der har været sådan. Ja, okay, vi siger bare, at jeg gør det. Okay, markedspladsen, det er sådan en lille simpel en med et shop. Og så herovre, der kan man købe mad herinde. Og så herovre, der kan man købe form for sten. Herinde er der uld. Så er der træ herovre. Og her er der så, våben her. Og så er der armor her i den sidste her. Og det er bare sådan den lille, simple markedsplads. Lad os gå herover til vores... så her under trappen, der er der været noget her warps og sådan noget. Ja. Og så herinde... Ja, godt lige listen. Og så herover. Det her det er så vores portalrum, hvor der kommer portaler til forskellige ting. Og så har vi her en almindelig biome, så har vi et jungle biome, så har vi et step biome, sand biome, så er der... Det er sådan 2 tempelportaler, så nogle templer, der kommer med og sådan noget. Ja, sådan nogle ting, hvis I gerne vil på det. Og så er der M-portal og nederportal. Så det er faktisk bare portalrummet. Lad os komme videre. Ja, og så, det kan man se lige her. Når man går ud, så er der sådan en lille hus her til pynt og sådan noget. Måske kan man købe det på et tidspunkt, hvis man får lyst. Yes. Sebastian, kan du lige forklare noget om de her hoveder her så? Ja, det er hvad den hedder, det er herovre, det er Victor, det er ham der har bygget meget af det. Han har for eksempel bygget den der statue derovre. Han har designet de fleste ting herinde, og... Ja, han har designet tingene, og så bygger vi dem sådan lidt med ham. Ja, og det er det så mig. Du kan lige tage hjelm med, Sebastian, hvis det er. Har hjelm på? Ja. Så er vi tilbage. Det var bare lige en lille forstyrrelse. Som I kan se, så har vi... Jeg kan også lige tage mit armor af. Ja, her er lige alle sådan... Så har vi også Sebastian her. I kan se det på hans fjes. Det passer sgu rimelig godt. Ja, og så har vi mig. Så har vi Mads. Det nuttede hundefjes. Ja, siger vi bare. Så har vi mit fjes. Så har vi Gustav der. Og en slime, som der elsker det, kan jeg se. Yes, I kan se det lige der. Så det er så vores... Ja, så lad os gå over til hotellerne, Gustav. Her har vi sådan 2 store højhushoteller. Hvor det er lige 360 om. Det er mig, der har designet hotellerne, så det... Ja, så Victor han har indrettet dem. Eller indrettet det ene. Så har han været på banen. Den hotel, det kommer lige lidt mere information om bagefter. Ja. Ja, lad os bare vise det her første hotel her. De her alle værelser ser sådan set... det ser ens ud, undtagen lige det øverste. Det er et VIP-rum.
sådan et, Victor har designet med en PlayStation 3 herover, og så er der sådan en lille sofabord her, og så er der et spisebord her. Det er sådan et Donkey Kongerne hele. Det er så, det er faktisk det første hotel. Så skal vi over til det andet hotel. Det er udenpå er det faktisk ens, også med rummene er også ens. Men rummene har jo et andet hotel, det er ikke noget indrettet, det er sådan nogle, som man selv kan indrette, hvis man har lyst til det. Hvis man får lyst til at indrette sit eget rum. Alle værelserne er simpelthen bare ryddet. Ja, så det er jo noget, det er faktisk bare det andet hotel. Godt, og så er noget her. Det her det er nok en af de største projekter, som vi lavede. Jamen lige undskyld, de skyggebugger deroppe. Det er... Ja, det er den her. Vi har også lavet en speedbuild med den her statue inde på Firecraft. Det må I gerne lige se, der kommer en lille link i beskrivelsen til den. Ja, så har vi lavet sådan en gang her, som der går over til ind i bjerget, hvor man så kan komme i en gang, hvor man kan komme op i hovedet, hvor man så kan kigge ud af øjnene, ud over sporen. Det tog os sådan cirka, hvor meget? Jeg tror det tog et par timer, men det tog sådan 45 minutter. Nej, hele optagelsen, inden jeg speedede den op, der tog det 1 time og 11 minutter. Ja. Så det den blev lige speedet ned til 10 minutter cirka. Ja, 8 minutter. Det var en ret høj. Lad os faktisk bare gå ud af hovedet, det er nemmere at gå der. Ja, nu har jeg ligesom set. Ja. Kommer du ud, Sebastian? Jeg stod cirka her for at optage det. Så, yes. Hvad har vi så? Så har vi skiltet heroppe. Ja, det er hvor der står Firecraft, fordi det er sømandens navn. Og så har vi sådan vores spawn her, og så har vi om bag ved spawn, der var noget her. Der har vi sådan en lille admin suite. Hvor er Sebastian? Ja, Sebastian han blev af på. 2 sekunder, jeg kommer. Ja, det finder jeg. Vi er optaget. Ja, vi kan lige vise det her admin. Det her, det er ligesom nogle muligheder, man kan få, hvis man for eksempel bliver spion. Så kan man komme herom og lige holde lidt fest med adminsene og ovens. Nogle gange kan vi gøre, nogle gange kan... Det kan også være, der måske kommer en drop party her. Nogle gange kan Sebastian, især Sebastian gå amok. Noget drikkelse og sådan noget. Ja, Sebastian han er stofmisbruger. Han er ligesom sådan en festdag. Ja. Men jo, det er faktisk vores Firecraft server. Skal vi lige holde fyrværkerishow, inden vi lige slutter af her? Ja, det bliver så serveren, som den her vil komme content om og sådan noget. Så det er lidt fyrværkeri her. Og der kommer nogle... Ja, vi regner med, at der kommer endnu et let's play afsnit i det. På Firecraft i dag, så jeg glæder til det. Nej, prøv at vente, der er faktisk noget, som er noget, vi har glemt. Hvad? Vi havde glemt mob-arenaen og PvP-arenaen. Yes. Det er at det er sådan noget, som man ikke rigtig lægger mærke til, men jo. Vi kolder lige det. Okay, så skal vi lige... Vi lavede ligesom om, at fyrværkeriet aldrig har været der. Ja. Det var mob-arenaen. Ja, mob-arenaen, det er sådan faktisk et enkelt design, som der er her, hvor man så kan kigge ind. Der er fakler dernede, sådan, så det ikke spawner mobs endnu. Det gider jeg bare ikke have. Det tog mig også ret lang tid at lave det her. Ja, det er Mads, der har lavet PvP-arenaen. Sebastian har hjulpet Mads. Ja, Sebastian han hjalp mig lidt med Mads har selv lavet designet, så har Sebastian hjulpet med det. Så det har været godt. Ja, så det var som mob-arenaen. Så har vi som PvP-arenaen hernede. I kan vist godt se, at der var nogle flere gange. Men de gange, de fører altså bare herop til... Ja, det er bare sådan PvP-arenaen. Tilskuerpladser til venstre og højre, og så lige ud der kommer man så ned til PvP-arenaen, hvor der er sådan lidt kampplads og sådan noget. Yes. Så ja. Det er PvP-arenaen. Så det er... Og det er hele vi havde her. Ja, nu kommer det. Så nu har vi fået det hele med. Så kan I bare bytte en gasdreng. Yes, sir. Der er lige en pink her, hvis nogen gerne vil have den. Ja. Så ja. Det er faktisk Firecraft, hvor... vi lægger linket nede i beskrivelsen indtil... Hvor der så vil komme content om serveren. Nærmest dagligt. Måske nogle mellemrum en gang imellem. Ja. Og serveren kommer til at åbne for en livestream. Der kommer lige en video om det. Men i hvert fald, så ses vi i YouTube. Ja. Ja. Hej.